Jeg har lyst til faste, vi faster. Let's go! Bror man, forstår du, der er intet som pigerne i Aarhus, yeah. For de smiler ligesom solen stråler, yeah. Ej, Vejle, er de så motherfucking dejlige. De skriger, åh, for mig. Randers til Næstved og Aalborg. Damerne på Fyn er lige så dirty som i Silkeborg. Bergen, det er Trondheim, det er Oslo. Der er ingen, der slår os, når de kommer til damer. For jeg har bollet en nordmand, hyldet en svensker, knyller en dansker. For jeg har bollet en nordmand, hyldet en svensker, knyller en dansker. For jeg har bollet en nordmand, hyldet en svensker, knyller en dansker. For jeg har bollet en nordmand, hyldet en svensker. Jeg er også nogen, vi er ekstra fræk. Kører i en limousin, pippen er en kjempefin. Vi hopper opp og ned, skulle tro det var en trampolin. Jeg har lyst til å feste, vi fester. Jeg har lyst til å feste, vi fester. Bing, bang, boom, norske jenter er de beste. Jeg mødte engang Sofie, ned fra 8210. Og hun kukker lige med stritter, så jeg kigger lidt forbi. Hvem er du? Hvad er dit navn? Er du her fra København? 2 billetter, lån med sweater, flyletter ned mod Torshavn. Randers til Næstved og Aalborg. Du ved det godt. Damerne på Fyn er lige så dirty som i Silkeborg. Bergen, det er Trondheim, det er Oslo. Der er ingen, der slår os, når de kommer til damer. For jeg har bollet en nordmand, hyldet en svensker, knyller en dansker. For jeg har bollet en nordmand, hyldet en svensker, knyller en dansker. Jeg er også nogen, vi er ekstra fræk. Jeg er også nogen, vi er ekstra fræk. Jeg er også nogen, vi er ekstra fræk. Vi tror, vi skal skrive historier, som ikke er set før. Fra toppen af Tromsø, helt ned til Esbjerg. Snart vil hele Skandinavien føde vores børn. For jeg har bollet en nordmand, hyldet en svensker, knyller en dansker. For jeg har bollet en nordmand, hyldet en svensker, knyller en dansker. Jeg er også nogen, vi er ekstra fræk. Jeg er også nogen, vi er ekstra fræk. Jeg er også nogen, vi er ekstra fræk. Ha med noe smeltdigge damer på Ullern. Det er party, det er flere enn jeg klarer, så jeg må ringe bro. Hva skjer, er det party? Ja, bro, fanger Shari. Seilestad er ferdig, vi ses om noen få. Mann, jeg svever, jeg er himmelhøy. Hva som dunker, jeg elsker støy. Hele mannschaft er på noe drøyt. Mann, du vet det, så si det høyt. For dette er Oslo B, motherfucker, er du med? Til Oslo B, er du bitches her på kne? For Oslo B, er du fucking noe bedre enn det. Oslo B, motherfucker, Oslo B. Jeg teller 4-5 skik som vil ha tro på. At vi er best i byen, mann, det kan jeg tro på. Da jeg fikk gjengen samlet, det var da jeg innså at meg og mine Ullern-gutter er på vei opp. Jeg sipper på noe alkohol. Jeg setter meg ned, tar det cool. Baby, kom og dans litt på meg. Ta det slow, det er greit. Ta og rull opp en fight. Skal bli waving tonight. 2 blonde bitches, en fra øst og en fra vest. Begge ga meg sloppy inn fra Oslo, vest var best. 3 flasker med meg også, baby, ikke stress. Cruiser rundt på Ullern, sverger livet, det er lett. Mann, jeg svever, jeg er himmelhøy. Hva som dunker, jeg elsker støy. Hele mannschaft er på noe drøyt. Mann, du vet det, så si det høyt. For dette er Oslo B, motherfucker, er du med? Til Oslo B, er du bitches her på kne? For Oslo B, er du fucking noe bedre enn det. Oslo B, motherfucker, Oslo B.
Der er så varmt inde i mit telt. Jeg er med 2 danske blondiner, og vi er alle sammen ved at smelte. Der er så fucking stød, at jeg ikke kan finde mig selv. Der er bare nok til, vi kan blive til januar. Nej, de får aldrig campen ud herfra. Der er så varmt inde i mit telt. Jeg er med 2 danske blondiner, og vi er alle sammen ved at smelte. Der er så fucking stød, at jeg ikke kan finde mig selv. Der er bare nok til, vi kan blive til januar. Nej, de får aldrig campen ud herfra. Jeg tror, jeg skal bo det ihjel. Har så meget sne i lommen, jeg skal bruge en kælk. Har papvin nok til at drikke mig alt ihjel. Jeg tror vi blev blacklistet i branchen, ellers var det bare en ting på orange, ja. I want to score movies. Bring movies here, you know, blow their Så minds. jeg er klar nu. Så det er 48 dBs i B for 48 dBs i A. Oh, I don't have Yes. Ja, ja. What? Jeg hopper ned B. You have juice pouches and Rocky. Okay. Hvad hedder din account What do dernede? you want to watch first? Den hedder Sonaldo. We could relive my parents' divorce. Jeg Så dropper lige til Lama, I guess. What do you not Altså, like movies or something? kan jeg tage imod Davidsen af, Like fordi any movies? jeg kan ikke skifte med mig account særlig godt på den her Jeg computer. går bare mod i A, og så får jeg i B. Og så går man til dig i A. vel? Ja. Det gør det. Fine, I Jeg kan også lige føre en skærmdel op, ja. Ja, ja. Ja. predictable. Like, Kan jeg så også til skærmen, eller hvad? the girl Ja, det tænker jeg, det er nok det bedste. Jeg skulle lige gøre. Oh, right. Det er bare godt, I guess the biggest cinematic Så jeg release in får, history. hvad det Søren Røger, der giver mig i A, og så... Ja. Huh. So you know German. Well, now I know why you don't like fun things. You know, you need a movie education. I skriver lige vist, gutter, hvis jeg bruger for IB, I skriver I lige. Jeg har sgu allerede rigeligt. Den er også sikkert. Så vi to. Hvor mange har du da? Jeg har... Så jeg 19 stacks? har 22, 23. Nej, 22, 23 stacks. Goddamn. Fy for helvede. Hvorfor har du 23 stacks? Held og lykke med at få dem solgt. Det kan jeg godt. Måske ikke lige frem til den bedste pris, så. Jeg fik så for 16 per. 12, 16. Det fik vi solgt 15 stacks for en uge siden. Hvor meget sagde så du? low på gear? Det er jo helt Ej, vildt. løg. Per stack. 16 dBs per stack. Yes. Ja. Det er satme ikke prisen. Ja, Hvordan det er faktisk- fanden har... Jeg har fået det... Vent. Det er ikke til mig, det der vel? Nej, det var bare... Det var 48 dB i A, ikke? 48 Ja, dBs og Sonaldo. Han Her. Kigger på screenshot. Ja, kigger. Jeg har droppet. Lækkert. Yes. Og jeg hopper op i Så A. du har fået dB'sene der, og så skal jeg bare lige artifacts op. Nå, men Så spil lige er ind lige lige. til, i forhold til den der fucking røde slus, eller der. Yes. Okay, ses. Det er gratis klip, det her for mig. En dør. Ja. Men 1000 tak. Det var så let. For lidt.